Vi er på Svanemøl Station og på vej mod Cinemateket ind i København. Kom med! Det er en podcast, Michael, hvor man kan lytte til på sin podcast-app eller på Facebook. Spotify. Skal vi lige tage et skud her, Mandy, hvor vi lige snakker foran det der ur? Om et eller andet. Nå, Mathias, så den er så er vi... Jo. Den er god nok. Ja. Så er vi på Cinemateket. Som man kan se, så står vi foran... Egmont... Nå, det er Dansk Filminstitut. Ja. Filmex. Det er dem, der ejer Cinemateket. Ja, det er det. Og Egmont-uret, legendarisk. Ja. Egmont. Hvad siger du til? Egmont Højskole. Også den? Ja, den er ikke her. Der er helt sikkert noget research, vi skal lave på, den forbindelse, så er vi de her. Har til sted. Lad os hvad gå ind. Hvad synes du om, altså, helt generelt vejret, og kan du lige... Jeg synes, der er mange biler. Det synes du? Ja, og mange cykler. Okay. Men skal vi gå ind og... Jamen, jeg så bare lige for at se, der står der, i stedet for gadenavnet, så står der Vesterbro. Det er jo ikke rigtigt. Det er jo indre by. Skal vi gå ind og... Ja. Du vil meget gerne ind. Ja. Fedt. Det er den her vej. Det er vildt, det der. Jeg så lige far til fire. Ja. Så du far til fire? Ja. Der er penge løbet. Så er det lidt knibe. Det er der, der er... Der er nogen, der er højt, der står i den. Nej. Jo, Madde. Ja. Nej, det er der. Det er det. Jeg tør ikke. Kan du huske det der med, vi snakkede om det der torso? Var det ikke noget af det der i Amsterdam? Der var også det der glasting, man skulle gå over. Ja, jeg gjorde det ikke. Jo, du gjorde. Nej. Jo, du gjorde. Prøv at tage mig i hånden, så prøver vi. Prøv at komme. Hvad fanden var det, jeg gjorde? Kom. Prøv at sidde. Prøv at kigge. Don't look down. Sådan, Maddy, mand. Og det er ikke så rart. Kan du godt sidde lidt her? Ja, sæt dig lige nu. Jeg har meget Hej, det er Sofia, det er Mathias fra podcastholdet, og vi er... Hvor er vi henne, Sofia? Jamen, er vi ikke heroppe på taget, hvor man kan se parken, Rigshospitalet, man kan se Kongens Have og... Ja, vi er på Cinemateket. Det er vi. Og vi er oppe på taget af det. Og ja, lad os lige rejse os op. Kære lytter, I kan ikke se noget, men der er pænt langt ned, som Sofia siger. Det er der også. Ja,
ja, ja. Kunne man godt få en god frokost herop. Og der er Peter Olsen. Der er Peter Olsen. Det er faktisk den første osmand, der er blevet lavet her. Og far til fire, Sofia. Og far til fire. Og det ligner den fra i sneen. Ej, hvor sjovt, at, de også, at den også er her. Nå, Maddie. Vi er, og jeg ved ikke rigtigt, hvad det her det er. Velkommen i ballon. Hvad? Se den der røde lampe. Ja, du skal prøve. Velkommen. Nej, det må du ikke. Det er alarm. Ej, det tror jeg ikke. Okay. Velkommen i ballongyngen. Tag plads og syng med på kendte sange fra danske komedier. Ja. Altså, jeg tror, man trykker. Prøv. Nej. Åh! Oh. Hvad er det her for en sang? Nå ja! Bønhavn! Fandt et navn! Det er svært. Nå, der er jo svensk i det. Det er lige noget for dig, det her, Maddie. Ej, var det dejligt, hva'? Jeg vil du smage himlens fugle og skovens grønne træer. Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Kan hvorfor kan du egentlig de her klassikere? Ja, og bryg dig til den stær. Har du noget som er meget mere? En rød kæk, en guldsmed, en blik for dig. Velkommen til Studio Podcast. Ja, det er vi er i Cinemateket nu, Biograftaget. Ja. Og vi har glædet os. Det har vi. Det er udsigten, mine damer og herrer, som nogen kan se, hvis I kigger med på YouTube. Hilde, hold da op. Og Mathias, han hader højder. Åh nej. Men skulle lige tjekke om. Ja. Nå. Hvad siger du til det, Mathias? Hvad, fortæl mig lidt om din oplevelse. Jeg synes, det er fedt, og jeg synes, der er langt ned. Ja. Jeg er pænt langt nede, jo. Det kan være, at du lige kan stå i rammen her, hvis du lige bliver filmet. Ja. Meget flot. Fedt. Hyggeligt. Det er dig, der... Yes, jeg hedder Michael. Mathias. Hej. Og er I alle sammen med? Simpelthen. Hvor hyggeligt, så vil jeg lige sige ordentligt. Hej, Sofie. Må jeg lige spørge, er det i orden, er det i orden, vi filmer? Det er så fint. Godt, det var lige inden... Er du frisk på et lille interview? Ja, selvfølgelig. Det er du. Derfor er jeg kommet. Ja, for jeg har jo masser af spørgsmål, vi gerne... Eller vi har. Vi tre har i hvert fald masser af spørgsmål, vi gerne vil stille dig. I skal sådan set bare fortælle mig, hvor og hvordan I tænker at gøre det. Og jeg kan også sige, det er så dejligt. Alt i dag. Hvor skal vi interviewe og sådan noget? Jeg synes det er bedre herovre, hvor vi kan se herovre, vi kan se hele græs eller hele græsplænen faktisk pænere end det her, ikke? Det er flot heroppe, til virkelig det hele. Tak. Var det hyggeligt, I er kommet? Ja, selv tak. Jeg håber, jeg kan se jer. Skal vi bare gå i gang? Ja! Velkommen. Tak. Ja, det er faktisk mig, der siger velkommen. Ja, ja. Goddag, Rasmus, og tak, fordi du var kommet til Cinemateket. Det er jo det er for dig. Til første gang, jeg er her. Eller vi er her. Hvorfor hedder det egentlig Cinemateket, og hvor lang tid har I eksisteret her? Og... Cinematek findes i flere store byer rundt omkring i verden. Ja. Og et cinematek betyder
en samling af film. Okay. Cinema betyder film, og etik som et bibliotek. Ja. Så i virkeligheden så er Cinemateket et sted, hvor man kan møde den gamle film. Og vi har faktisk et stort filmarkiv, der ligger ude i Glostrup, og der ligger 10.000 af film på gamle spoler, og også nogle digitale film. Og dem viser vi i Cinemateket, og som noget nyt også på toppen af Cinemateket, fordi vi har fået den her, synes vi selv, ret pragtfulde tagterrasse. Ja, det er en terrasse. Det er terrasse. Så man kan faktisk sidde og spise sin morgenmad. Spise sin morgenmad, og så kan man sidde og spise. Hvis du står sent op, hvis du er et bedt menneske, fordi vi åbner først kl. 10 heroppe. Nå ja. Ja. Så har Sofie et spørgsmål. Har du ikke? Jo, altså, hvornår blev det her museum opfattet, eller hvornår kom det, eller? Vi har boet her i den her bygning i omkring 23 år. Okay. Før det lå, der er det, der hedder Filmmuseet ude på Christianshavn. Ja. Det er det kun de gamle mennesker, der kan huske det nu. Men vi har boet herinde, fordi at det samlede så både vores filmbibliotek, altså med bøger, og vores filmarkivdel, der hvor vi kan vise de gamle filmruller, og så nogle af de institutioner, som er med til at dele film ud, eller penge ud til dansk film. Det er det, der hedder Det Danske Filminstitut. Alle de bygninger ligger her. Og nu også med en udstilling, den har vi faktisk savnet mange år. Vi har faktisk hedet Filmmuseum alle de 23 år, vi har boet her. Men vi har ikke rigtig haft et museum ud over de gamle film. Mm-hmm. Men det har vi fået nu, og det er de der pavilloner, som vi kalder dem. Mm. Hvor man kan læse om dansk filmhistorie, om nutidig dansk film. Okay. Og prøve sådan ved hjælp af knapper og skærme. Er det skærm. Det der film, der er derovre? Ja, blandt andet. Og det er hele vejen hen af her, der kan man se forskellige temaer, der handler om dogmefilm, om danske folkekomedier, Olsenbanden og sådan noget. Og så om nogle af dem, der har vundet Oscars. Så det er sådan en og Far til Fire. Og Far til Fire. Jeg tror ikke, du kan nævne en dansk film, vi ikke har vist på et eller andet tidspunkt. Ja. Men der er ikke plads til dem alle sammen op på skærmene. Så det er sådan lidt et udvalg. Okay. Hvad er din rolle her? Jeg er det, der hedder programredaktør. Det lyder meget fint. Jeg er heller ikke den eneste, der hedder programredaktør. Nej. Jeg er en gruppe på en 6-7 stykker, som er med til at vælge film. Og det gør vi både til den nye Himmelbio, altså biografen på toppen af bygningen, og til de biografer, vi har nede i bunden af bygningen, som vi har haft i alle de her 23. Ja. Og det er jo sådan noget med at vælge nogle film, som vi synes er væsentlige. Typisk så prøver vi at vælge nogle film, som man ikke kan se ude i byens andre biografer. Fordi okay. Vi er sådan set betalt af jer, alle jer, der giver penge i skat, for at vi kan drive en biograf, som giver nogle andre muligheder end de her kommercielle biografer. Så derfor så viser vi tit film, som er glemt, film, som er sjældne, film, som er anderledes, og film, som måske bare fortjener et løb mere. Det er ikke de allermest mærkelige film, vi viser heroppe i Himmelbiografen, fordi vi vil gerne have, at vi kan virke som sådan inviterende, også for dem, som ikke lige kender filmhistoriens mest mørke hjørner. Okay, så det er ikke alle de film, man viser i Himmelbiografen, eller en by, for eksempel Kinopalæet? Overhovedet ikke nogen af dem, fordi vi må faktisk ikke vise premierefilm. Så hvis der lige kommer en ny gyserfilm ude i de andre biografer, så må vi først vise den om et års tid. Men her til sidst, I ser vel også Tærkele Knibe, ikke? Jo. Vi viser jo alle film, som Tjerne Ninja. Ja, alle film, som er mere end et år gamle, må vi vise. Og Pippen Lygter. Det vil jeg meget gerne se et billede af. Skal vi ikke se, om vi kan finde billede af den sammen lidt? Og hvis jeg havde haft et påskeæg, så havde du også fået det med som et evigt minde. Det vil jeg bare gerne lige sige tak. Ja. Og kære lyttere, det var det. Mm. Vi er tusind tak. Vi er på Cinemateket, man har udsigt. Jeg er glad for, at det faktisk ikke blæser i dag. Mm. Og orkan, okay. Jeg vil gøre en. Det er faktisk et godt spørgsmål. Hvad så hvis det er stormstyrke, orkan? Vi har nu haft åbent i 3 uger cirka. Og vi har ikke haft en eneste aflysning. Det eneste, der har været afbrudt, det har været, fordi der kom en brandalarm. Fordi der har været røg i køkkenet. Okay. Men vi håber sådan set, at vi kan finde ud af, hvad grænsen for, hvad dårligt vejr egentlig betyder. Ja. Vi har haft regn, og så har vi sådan et tag, vi kan rulle hen over biografen, så vi kan fortsætte. Hvad gør I så om vinteren? Om vinteren, der viser vi færre film. Der viser vi kun film, hvor at folk kan sidde med deres overtøj på. Og så er det, vi vil vælge nogle film, hvor det giver mening. Det kunne være at vise Far til Fire i sneen, for eksempel. Eller vise en eller anden adventurefilm, som handler om at overleve ude i indlandsisen eller sådan noget, ikke? Og hvad koster det at komme ind? Det koster omkring 100 kroner. 110 kroner for en biografbillet heroppe, hvis man ikke er medlem, og 95, hvis man er medlem af Cinemateket. Og alle er velkomne, uanset alder og hårfarve. Tak for det! Velbekomme! Og til jer, vi er tilbage igen på mandag. Husk det! I kan følge os på podcast-appen og Spotify. Vi er tilbage på mandag klokken
10 på Entertainment Studio Podcast. Det her er en podcast, og vi er færdige nu. Tak for nu. Det var alt for nu. Husk at like videoen, sådan her. Følg os og tryk subscribe, som der. Ja tak. For mere information kan du følge os på Facebook eller logge ind på www.lamukentertainment.dk. Det var alt for nu. Ha' det godt derude.